Her på skærmen, der kan du se, at vi kan finde dine øjne. Så der, hvor du kan se de blå ringe, det er faktisk dine pupiller. Vi gør det muligt for mennesker at styre deres handlinger. Det kan være at tænde eller slukke for lyset, åbne og lukke for døren. Alle de her ting, som for os kommer naturligt, men som for mennesker med motorisk handicap måske ikke er en mulighed. Det vi rigtig gerne vil have, det er, at hvis du for eksempel kan kigge til venstre, så kan det her system faktisk finde ud af, at du kigger til venstre. Og det kan vi bruge til for eksempel, om man skulle tænde den her lampe herover. Så prøv at kigge over på min hånd herover med dine øjne. Og så bagefter kigge på min højre herover. Og så tilbage til venstre. Ja, så prøv at se, hvad der sker. Mekanikken går ud på, at det er faktisk en ren digital løsning, som kører gennem på din telefon og kun bruger et indbygget kamera i telefonen. Så der er ikke noget ekstra hardware. Kig til højre, til venstre og højre igen. Vi startede det her projekt som bachelorprojekt, så det vi har brugt rigtig meget tid på, det er at flytte det her fra at være et bachelorprojekt til at være en virksomhed. Det som der er kendetegnende ved DTU, det er, at man skal lave et produkt, og man skal lave noget, der virker, og som også er fedt. Men når du er ude af en virksomhed, skal du lave noget, der kan sælges. Derfor så har vi haft kontakt til en masse forskellige virksomheder, som arbejder sammen med os om at udvikle det her. Så det er det, vi har brugt rigtig meget tid på her på det sidste. Det er ikke svært. Vores vision er, at øjenstyring det kan gå op og blive et input i samme grad som stemme er i dag, eller som vores hænder er i dag. Og dermed så lægger vi et ekstra lag ovenpå på de eksisterende løsninger, og dermed så kan vi åbne et helt nyt univers af muligheder.